Okay. Lol. Velkommen, det her det hedder Drengeaften 1,4. Og vi er i gang med at spille Guitar Hero World Tour. Den her er derovre. Jeg hedder Jonathan, det der det er ham den grimme. Det er Emil. Og det er mig. Og det er vi er i gang med at spille. Det er Heineken, min bedste ven. Lad os lige se Heineken. Ja. Og vi vil nu spille og synge Van Halens Hot for Teacher. Det bliver skide godt. Så lyt efter. Optag på skift, drenge. Vi tager lige forfra. På skift? Jeg kan ikke lave. Vi synger jo sammen for satan. Vi er et team. Hold op med at lave så close-up billeder. Ind i min mund. Hold op med at slikke på mit kamera. Det er nu. Det næste er ret. Kig på skærmen øjeblik. Der er her lang tid til, der kommer tekst på jo. Vis lige ved trommesover. Skal det allerede begynde nu? Skru op. Nej! Skru op, monsieur. Hvor er min fjernbetjening? For Det er ikke endnu. Nu! Nu kommer sangen. Lige om lidt. jeg har pustet med for det er lykketid. Tak. Tak, Roskilde. Vi er lige sluppet ud. Det er bedste dag i mit liv. Jeg kan godt lide at bare fulde rundt og patte stiv. Det bedste jeg har set, det er ham der Eiffeltårnet. Han var rimelig høj. Nu er jeg blevet bedre end Heimburg. Man kan ikke sige godt det, Batman. Batman. So bad, I'm hard for teacher. Hey, we are back. Oh, you want to now you are back. Persillesauce. Du tror du mor, hvor er du? Mor, tror du, brøger? Tror du, det var sjovt, drikker? Min mor er også en mand. Du lille var. Du mor, ja, så var det den gang, hvor jeg mødte en bjørn. Siden kom jeg hjem, og så fik jeg nogle børn. Jeg kan godt lide, når jeg bor i et skur. Det betyder mig også frem. Hvis du ikke kan lide mig, kan vi bare gå en tur, for det er man hinanden så godt at kende. Yeah. Kom nu. Langt væk hjemmefra ligger jeg i en sø. Lol. Yes. Og din mor er en mand. En mand. En rigtig lækker mand. Næste del, den handler om katang. Den er lavet i ultimativ rapform, hvor det ikke rimer. Katang er blås. Svane, Søn
for helvede. Sidste danser, der dansede jeg alene. Jeg dansede måske midt med hende der Helene, men så gik hun hjem, og så sad jeg der. Jeg ville gerne danse med ham der, Per. Det er ret dårligt, når du så skal vise sig ro. Er det ham med patterne? Per, det er ham med patterne. Han er måske til mænd, der består patter. Hvis han vil danse med mig, så vil jeg helt sikkert gerne med ham hjem. Jeg synes, du er dejlig. Måske skulle jeg glatte dit hår. Måske skulle jeg bare lege lidt med dig og løsne dine lår. Hej, hvad kan Jeg håber, vi bliver raske. Det håber jeg også. Har du noget med rask? Hvad fanden har du lavet?